En rigtig tung ting i hele jeres politikker, det er jo turisme. Ja. Yeah. Og den har I også haft. Yeah. Den har I også haft til yeah. evaluering her yeah. på jeres seneste møde i oktober. Yeah. Og når man sådan læser igennem dagsordenen og de bilag, der ligger der, så lyder det som om, at de stadigvæk satser på udvikling af Hvide Sande og Sundervig. Mm. Der er nogen inde i landet, der synes, at man godt kunne også udvikle lidt på ja. For eksempel lystfisker, ja. Turisme. Ja. Men det kommer vel måske? Ja, det gør vi faktisk sideløbende, vil jeg sige. For det første, i hvert fald det der med lystfiskeri og laksen og Skjern Å, har vi arbejdet egentlig ret meget med. Jeg tror, Poul, det handler meget om at være fokuseret og så forstå, at en tysker, der overvejer at holde ferie i Danmark, i Köln eller München eller andet godt sted, de er optaget af Vesterhavet. Ja. Og det miljø, der er omkring Vesterhavet, det tror jeg, vi skal gøre os meget bevidst. Så hvis vi begynder at markedsføre Ringkøbing-Skjern Kommune sådan med alt muligt mærkeligt forskelligt, så tror jeg, vi bliver defokuseret. Og så tror jeg ikke, at tyskeren kan finde ud af, hvad det i grunden er, han eller hun får i Ringkøbing-Skjern Kommune. Så jeg tror, det handler om at være meget fokuseret, og så bruge det brand, som vi i forvejen har, og altid har haft i tusindvis af år, nemlig havet. Så tror jeg sådan set, resten kommer af sig selv. Altså, ja. Ikke helt af sig selv. Men det løber jo også den risiko, at I lægger alle æg i en kurv. Altså, på jeres seneste møde, der nævner I også, at der var de første måneder af året, der var et kæmpe fald i turismen. Det var så på grund af coronaen ja. Og indrejsestop og alt det der. Det var der gode grunde, fordi ja. Grænsen var lukket. Men så fik I jo faktisk en åbenbaring fra jer, han har sagt, i forbindelse med, at det lykkedes at sælge masser af udlejere til danskere. Ja. Så på den måde rettede det en del op jo. Ja. Jo, du har ret i, at coronakrisen har jo lært os noget om, hvor afhængig vi er af den tyske turisme, og hvor ondt det gjorde, da de ikke kom. Men det har jo også lært os noget positivt om, eller det har lært danskerne noget om, hvordan det er at holde ferie i Danmark, og at Danmark rent faktisk er et ret dejligt land at holde ferie i. Og i øvrigt meget coronasikkert, når vi taler sommerhus lige præcis. Men den tyske turisme er jo massiv. Og jeg tror ikke, vi skal satse på den danske turisme i årene fremover, hvis vi et øjeblik, og det kunne være dejligt, legede med tanken om, at coronakrisen var væk for altid. Så tror jeg ikke, vi skal forvente, at danskere kan belægge sommerhusene i Ringkøbing-Skjern Kommune i samme grad, som tyskerne kan. Markedet er alt andet lige lidt større i Tyskland. Der bor 80 millioner mennesker. Men det, jeg mente før med indlandsturismen, som jo er enormt vigtig, både i Skjern og Tarm og Videbæk, ikke mindst, det er, at jeg tror, hvis vi får tyskerne herop, og vi så forstår at markedsføre de ting, når de er her, så tror jeg, at de skal nok komme derind. Altså, men vi skal være dygtige til at markedsføre det. Og jeg tror bare, man skal forstå, at hvis jeg må bruge bare et enkelt eksempel, Vestjyllands kunstpavillon. Den kan man ikke markedsføre i Tyskland. Den kører man ikke efter. Man kører efter Vesterhavet. Men når man er der, så tror jeg, man kan markedsføre Vestjyllands kunstpavillon. Og så tror jeg, eller det ved jeg, at så er der selvfølgelig tyskere, der er kunstinteresserede, og som triller en tur ind til Videbæk og kigger på det, eller andre gode ting i Skjern, Tarmområdet eller andre steder. Ja. Men også på det område har I valgt at lave en ny strategi, og det er vel også i forbindelse med det turismesamarbejde, man har lavet med Varde Kommune, yeah. kunne jeg forestille mig. Ja. Yeah. Vi blev jo pålagt af staten, at de danske turistdestinationer skulle sammenlægges til nogle større. Og det er jo en proces, hele landet har været igennem nu. Og vi valgte så kun at sammenlægge os med en anden turistdestination, nemlig Varde. Og alene sammenlægningen af de to Varde og Ringkøbing-Skjern Kommune gør os faktisk til Danmarks største turistdestination. Vi har jo afsindig mange overnatninger fra tyskere. Og så
har jeg lyst til også i den her forbindelse at sige endnu en gang, og det gør jeg egentlig meget ud af at sige, når jeg har mulighed for det, og det har du så givet mig nu. Altså, turistindustrien i Ringkøbing Skjern Kommune, den er ret betydende. Altså, jeg tror en gang imellem, vi går sådan lidt med en forestilling om, at den er meget god at have, men vi har jo så meget andet. Men den er ret betydende. Altså, omsætter jo for milliarder af kroner i Ringkøbing Skjern Kommune og beskæftiger tusindvis af mennesker. Og nu snakkede vi om detailhandel før, og der skal vi også bare huske på, at i en by som Ringkøbing, bare nu for at tage den som eksempel, der er langt flere detailforretninger, end byens indbyggere sådan set berettiger til. Og det er jo fordi, tyskerne handler der. Så den tyske turisme har kolossalt stor betydning for eller turismen i al almindelighed. Ja. Det er jo ikke fordi, de er tyskere. Vi ser faktisk også i øjeblikket en stigende interesse for Norge og Holland. Og vi har et ret godt produkt. Og det er lidt pudsigt at tænke på, Poul, fordi sommerhusudlejning og det at holde ferie i et sommerhus, det er jo sådan set måske i virkeligheden Danmarks historiens første eksempel på deleøkonomi, uden at vi selv vidste det. Jo, fordi man køber et sommerhus eller bygger det, og så lejer man det ud i den tid, man ikke selv bruger det. Det er jo egentlig deleøkonomi, og derfor sådan set også sådan ret bæredygtigt. Det er coronasikkert, det er fred, altså ro, natur, vind i håret og alt det der. Og det er skattefrit. Ja, altså man kan sige, det er en turistform, som sådan set på lange stræk er langt mere charmerende end den turist og mere bæredygtig end den turisme, vi ser i Sydeuropa, hvor det er kæmpe store hoteller, der er placeret på ræd og række, og der er ikke noget i vejen med den type turisme. Det er slet ikke det, jeg siger, men den type turisme, vi har, synes jeg faktisk er meget mere charmerende og bæredygtig. Turisme og erhvervspolitik, det hænger jo sammen, og det var så også det næste punkt på dagsordenen for jer. Og der kan I jo sole jer med, at I er nummer 3 på listen over erhvervsvenlige kommuner i Danmark. Ja. Det har været en kamp, men I er kommet op af listen sådan skridt for skridt. Ja. Og vi er enormt stolte af det. Jeg tilhører nu nogle af dem, som en gang imellem også siger, det der gør det ikke alene. Og en hitliste, den er fin at måle sig på, og vi har også lov til at være stolte af den. Men hvis ikke vi udøver det i praksis, så er det sådan set ikke noget ved at stå som nummer 3. Altså det er jo oplevelsen af, hvordan vi er, der i virkeligheden betyder noget. Noget af det, jeg er allermest stolt af i den undersøgelse, det er faktisk, at i forhold til den kommunale sagsbehandling, der er vi ikke nummer 3, der er vi nummer 1 i Danmark. Altså den kommunale sagsbehandling i Ringkøbing Skjern Kommune er simpelthen den bedste i Danmark. Og det er jeg særlig stolt af, fordi vi hører nok fra tid til anden, hvis vi sidder i et godt selskab andre steder i landet, hvor elendig i kommunen er, og hvor sur de var, og hvor svært det var at få lov til at sætte en carport op, eller hvad ved jeg. Ja. Og der er vi altså ret gode i Ringkøbing Skjern Kommune, og det er jo ikke, fordi vi ikke overholder loven. Men jeg tror, eller jeg er sikker på, at det vi er gode til, det er at finde løsninger. I stedet for at optræde som bureaukrater og administratorer, så finder vi løsningen sammen med borgerne og virksomhederne. Det er jeg meget stolt af. Og det er jo også et godt udgangspunkt for jeres mål om en fortsat grøn omstilling, at I er virkelig effektive til at sagsbehandle og få tingene igennem, så det ikke der opstår flaskehalse. Altså det er jo enormt vigtigt, når en virksomhed får en idé til en udvidelse eller en omlægning eller hvad det nu er, så tror jeg, det er enormt vigtigt, at kommunen er god til at gribe den med det samme og tænke kreativt og konstruktivt og sammen med virksomheden. Altså, fordi en virksomhedsidé, den kan godt blive noget mat og grå, hvis den får lov at ligge i en skrivebordsskuff for længe. Og jeg tror slet ikke, man skal undervurdere betydningen af det her. Men så sker der et eller andet, og det fremgår så også i jeres dagsorden, at I har brugt igennem flere år mange kræfter på at opbygge erhvervsrådgivning i Ringkøbing Skjern Kommune. Ja.
Men nu bliver I mere eller mindre motiveret eller presset til at indgå i samarbejde med de andre kommuner i Midtjylland. Ja. Er det noget, I kan I bruge det til noget? Ja, det tror jeg, vi kan. Jeg tror, det kommer til at tage lidt tid at vende os til at bruge erhvervshuset, som det hedder, i Herning. Men der er nogle rådgivningsopgaver, som jeg tror ligger mere oplagt til dem end til os. Men for mig, og det er en personlig opfattelse, der er det fuldstændig afgørende, at vi kan levere en personlig, nærværende erhvervsrådgivning i vores kommune. Altså jeg tror, det er vigtigt, at når man får en rådgiver ud på en virksomhed, så er det jo ikke erhvervsdirektøren eller erhvervskonsulenten, så er det Hans Jørgen, som han så hedder, man får ud, og man får en snak med. Altså det tror jeg. Det lokale kendskab er bærende. Ja, altså præcis i det her forhold, der kan centralisering godt bruges til nogle opgaver, men i andre opgaver, der tror jeg, det er enormt vigtigt, at man kender den mand eller dame, der kommer ind ad døren. Så den erhvervsservice, vi leverer fra InnoVest, hvor det så er placeret, den skal vi holde fast i. Og det bruger vi mange penge på. Altså også kommunale skattekroner. Og der synes jeg, jeg har lyst til at fortælle, at vi har faktisk lavet en undersøgelse blandt vores borgere, en ret valid undersøgelse, der har spurgt 2.000 borgere om, hvad synes de er kommunens vigtigste opgave. Det borgerne synes er allermest vigtigt, det er ikke overraskende den borgernære kernevelfærd. Og at borgerne bliver behandlet retfærdigt. Det synes de er det allervigtigste. Men det, de synes er næst vigtigst, det er, at kommunen spiller en rolle i forhold til at udvikle kommunen. Og det synes jeg er interessant, fordi det taler sådan set lige direkte ind i vækstpuljen og vækstpuljens muligheder, vores erhvervsrådgivning og erhvervsrådets muligheder i forhold til erhvervsvirksomhederne. Altså, borgerne har sådan set fået øje på, at ting kommer ikke af sig selv. Altså, den borgernære kernevelfærd, den er vigtigst af alt. Men udviklingen af kommunen er lige så vigtig. Og det er jo udviklingen af kommunen, der sådan set er interessant i forhold til også at få flere borgere, eller fastholde de borgere, vi har. Have en effektiv, eller have en lav ledighed, altså sørge for, at vores borgere er i arbejde. Og det synes jeg er ret interessant ved den undersøgelse, som lige er blevet offentliggjort. I har mange skibe i søen. Ja, det har vi. Så der er noget at se til. Ja, det er der. Fortsat god arbejdslyst. Tak skal du have.